det har jeg set før. Og jeg mener, at det, som jeg skulle gøre med den, var at tage den. Så skulle jeg fyre den der. Så skulle jeg fyre den der. Det kom, kunne kun komme noget godt ud af. De sagde, der kunne komme noget godt ud af det. Løgne! Halløjse alle sammen, og velkommen til. Jeg vil gerne vise jer det her i introen her. Det er lige de små ting her med, at I godt kan skyde op på månen med den her portalgun her. Nå, jeg er forresten, det her er portalgun med det. Og i fleste af må jeg nok kende portal, altså hvem i verden gør ikke det. Det er simpelthen bare det spil, hvor man bare har skål. Hvis man ikke er lige stumt til mig, og... Wow. Okay. Men det er fjernet ikke det her. Det er fordi, den stadig går op på månen, så suger den stadig ikke til sig. Okay, jeg fik det lige hurtigt. Sådan der. Og ja, forhold det er jo bare det der, hvor man godt kan gå igennem den her, ligesom Minecraft. Sådan, bang. Bare i Minecraft nu. Og så har de også fået lavet en 3D-model. Før da så gik man med den sådan, som det så ud på billedet dernede. Altså i... Wow, jeg havde regnet. Ja, jeg er jo så tjermel, ikke? Nå, men jeg synes bare, at vi skulle starte med lige en meget lang crash in space. Som den første, så crafter I portal gun og sådan her. Så kan I det der ved, for det er lidt. Okay, og så går vi videre til det. Wow. Okay. Så gør vi noget andet. Vi viser det. Sådan kan I med at lave P-Bodies Portalgun. Og han er simpelthen bare en af de der koop-personer der. Og han... Ja, han laver nogle anderledes former for portale, sådan orange-ordagtigt. Så hvis I trykker på R, så fjerner I selvfølgelig det hele. Så kan I også få noget. Jeg håber, I så Crash Nespien der. Så kan I også få Atlases. Og han er simpelthen bare den anden, de der co-op til der. Og han kan simpelthen bare det samme. Simply. Så kan I også få en pork. Og jeg aner forresten en af dem, den aner ikke, hvad man laver. Og den ser sådan noget i portaler. Og så var der... Jeg mangler en. Nej, det er fordi, der ikke var nogen, som havde scratchet en SP til den. Det er GLaDOS. Og som jeg også godt vil kunne høre, skal man også godt have en tale. Og en klæder over, en kartoffel. Og som noget andet, så kan jeg også godt lave dem her. Som I godt vil kunne indstille til at lave portaler. Ligesom herover, som jeg har lavet. Sådan der. Så det er simpelthen bare sådan, at så skyder I... Det er vist den... Sådan der. Ja, I skal bare være på tværs med alt. Sådan der. Rimelig smart. Og så kan man selv indstille den sådan. Jeg vil gerne stille den der til at have den der, alle den der, og det er Atlas, og det er P-Bot, så det er det. Ja, I har vel forstået penge. Nå, jeg skal også indstille den til at modtage restaurant-signal eller ej. Eller også... Ej, jeg forstår det ikke helt. Det er bare fedt mod, det er, hvad jeg har at sige. Så kan man også godt lave den her, som I så nok har set. Så sådan her ud. Så kommer den jo nok til at se. Man kan selvfølgelig også godt udlægge den. Og det så det fede ved den er, at så når man så power den, så drejer den så rundt, og så... Kom så. Så kan den nogle gange skyde portals ud, ja.
Så hvis man så går hen til den, og så klæder det i min inventory. Så hvis man så går hen til den og højreklikker, så tager man den simpelthen. Så det er også en rigtig smart holder. Og så kan man også godt lave de her, det er sådan nogle sko. Og man laver et par af dem, eller en sko af dem, ikke, og sådan her. Så skal man simpelthen bare craft to af dem, og så kan man lave et par af dem. Og jeg vil vise jer, hvordan det er, de virker. Det er det, jeg kunne i Portal 2, skulle jeg sige. Og det er sådan det, de gør er... Man tager overhovedet ikke for damage af det. Ligesom i... Og... Nå ja, så skal jeg egentlig også lige... Hvis det er... Så mens den lige gør det... Så er der ikke noget her. Men... Så er der jo så sådan noget dust eller så ting. Så det er dust, kan man så også godt lave. En ender pearl igen. Men skulle han nok til at gøre det? Mærkeligt. Ja, der er et andet pokkik, så... Så kan man så også selvfølgelig også bruge de her music disk her til at lave. Til at lave den her med. Og de her music disk, den får man ved at... kan man lige passe godt. Og så har jeg fået styr på det nu. Så kan man selvfølgelig også kunne crafte den her, sådan der er en cube. Og jeg burde nok også vise den med portal grønnet. Nå, jeg har også en rigtig fed anden feature ved Portal Gun. Det er, at jeg ikke husker, hvad man gjorde. Nej. Okay, jeg skal lige tjekke noget rundt her. Change controls. Okay, button 3. Det er det controls. Dammer. Det må du lige tage. Hvad skal jeg med at kunne? Jeg må lige pære over med mig lidt. Og man kan åbenbart også godt sikre det. Smart. Ups. Nå, det er basically, det er egentlig, at de kan også godt bruge noget til at til ting. Okay, ja, så jeg fandt ud af det. Det er okay. Og... Jeg skulle gerne have gjort det, men... Nej, nej. Skal jeg også smide rundt med det? Okay. Nå, det virkede faktisk. Nå. Men... basically videre. Så er jeg også på den her, og så lige vise den her. Og jeg egentlig ikke går forløbet, den bugger så meget. Den er lige nok den ideelle til at kaste rundt med. Der er også en anden ting her ved den her. At man også godt kan... At man også godt kan stege den. Nå, nå. Eller det burde man i hvert fald godt kunne. Den burde blive lavet om til... En hardcube, eller sådan noget, så eller hvad det nu sådan, det hedder. Lightplay er en ny mod, mobs i det her, det er ikke derfor. Nå, men jeg kan i hvert fald få den her, og hvad man egentlig også kan bruge den her til, er at have noget, som jeg kan ikke så godt huske, men jeg ved det. Nå, man kan lave music disk, sådan der er stille live sangen. Og den må jeg ikke spille, fordi der er copyright på den, og jeg gider ikke, at jeg bruger det med copyright. Jeg vil nok klikke en annoncering til sangen op over. Skal jeg nok prøve. Og så vil det smidt så også godt gøre med den her, at brænde den endnu mere. Så vil jeg så også godt kunne lave en disk, så når man ser sådan her ud, så skal bruge den til at lave. Hvor har vi den? Der har vi den. Jeg ved ikke om den laver nogen som er specielt lyd eller noget, som jeg ikke må spille, men... Jeg tænker,
Det var sådan i radio, sådan der spiller musik, ja. Og det er sådan en cube ting, sådan en hold de her cubes der. Og så kan jeg holde dem væk, I skal bare... Okay, I skal ikke bruge dem der. I skal bruge dem her. Og ikke bare skifte mellem dem begge to. Altså både hard cube og sådan der. Så... Okay. Det burde godt kunne sættes. Nå. Anyways, det er simpelthen den der sådan at droppe op ned. Ah, der var noget. Og den skal bare tage fast i noget. Så når man den bliver parret redstone signal, så skulle den gerne droppe den. Okay, det var ikke nok, godt nok redstone signal, åbenbart. Sådan der, som du godt kan se der. Og det her, der skal I så godt lave dem her, sådan der åbenbart ikke er nogen som helst users for endnu, men det kommer nok. Og så kan jeg også lave dem her, sådan der. Og I skal ikke lave forvirre det her, det er den her crashing SMP, jeg snører sammen. Og den er for ikke for sig selv. Men det dumme ved den her er, at den ikke er her, hvis det ikke helt var færdig endnu. Eller helt færdig eller noget. Ja, de er helt vildt kære. Okay. Burde vi ikke? Og different. Ah, den er genial. Hvis man kunne gøre den, så... Nå, det er fordi, jeg havde den forkerte bot. Den der, det var den der arm different der. Så den vil ikke gøre en skid. Det er derfor, den ikke gad gøre det. Det synes den. Og nu vil jeg så skyde. Benjamin besejrer den. Og det er den bare dum. Af forkert bot. Bare mig, der snakker den dem kastes. Og desværre så skyder den små Benjamin. Men... Den skyder på bare det ikke. Jamen der er den bare dumme knop. Ja, han er bare dum. Og så kan man også godt lave dem her, sådan der er... Som der kaster vi siger på portal. Så man sætter den lige indstillet den lidt. Whoop. Whoop. Okay. Så burde den... Ah, den skal jo åbenbart rimelig langt tilbage. Så får jeg lidt mere om på den. Okay. Så prøver vi lidt mere om på det. Ja, det er vist anyways et dårligt sted at have det. Men den ene, jeg mener, den er som jeg er på lige nu, det er fremad. Og det der, det er opad. Den her. Så jeg tror, at hvis jeg skruer her, den er helt nede, jeg skruer, den er helt op, så burde jeg. Nej, åbenbart ikke. Nå, lige meget. Det kan være, åbenbart lige meget. Og så kan I, man også tage dem her. De bliver brugt til brugt til det der. Jeg er ked af, hvis der er noget video, at den er rimelig lang. Og den kan man så bruge på den her måde, at man, som jeg har gjort, har brugt dem her. Så vi skal crafte sådan der, og sådan der. Og det er dem, der er sådan at skyde de der bolder. Og så når den så bliver taget derhen, så bliver det jo powered, og så... Jeg ved faktisk ikke, om den egentlig var meget mere det, jeg måtte have. Du kan bare stille. Det er bare ondt at slå dem ihjel. I hvert fald dem, der er sådan her, tænker, I'm different. Nå. Men
Er der ikke noget mod med det? Måtte have. Altså de virker ikke helt. Og fik jeg også sagt, at hvis man tager dem der to still life der sammen, så får man I want you. Den der I want you gun. Og den ligger nok også annoncering til op toppen. Regnet. Ellers ligger jeg link i bunden. Det er nok været lidt lettere, end man tænker over det. Link i bunden. Link i bunden. Tilbage af sangene. Og det var vist, hvordan det var, at det her måtte have været sådan en CSS2. Og med det, vil vi slutte af med en klassisk portal ting. Tak fordi I gerne gør os med alle sammen, og... Nu skal I give like, hvis I elsker de her mod spotlights, og hvis I gerne vil se mere. For jeg elsker at lave dem, og jeg håber, I elsker at se dem, fordi altså... Nu er jeg sgu lidt træt, men Minecraft så elsker at udforske nogle mods lidt. Så, ja. Hvis I gælder har subscriber, subscribe for at join til Army. Og like denne video, for at se mere flere spots, mod spotlights. Ja. Og jeg vil sige, at i den næste video er vanvittigt. Sí, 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 sí.